Okay, nu må du tale, Inger. Ja, vi er på nu. Hvad siger du? Jeg siger bare, at det her der står min fantastiske bil. Ja, det er rigtigt. Nu skulle vi lige have med. Ja, det er rigtigt. Det er en firmabil, ikke også? Jo. Ja. Og skal vi lige se den indvendigt? Ja, kom endelig med indenfor. Se. Tag et kig. Prøv lige at se, hvor den har kørt. Hvad har den kørt? 222 kilometer, det er fantastisk. Nu skal vi også se min bil her. Det er jo bare en... Så filmer vi videre. Vi skal også lige sige hej til Dennis. Hej Dennis. Hej. Jeg er på besøg. Du er ikke med i det her. Med min fiskestang. Prøv at se. Det er vores gode gamle bil her. Den skal jo snart skiftes. Nå, den skal vi også lige huske. Og filme. Nej, hvor er den fin. Vi skal også lige have nummerpladen. Ja. Den var lige der. Og vi skal også lige kigge ind i den. Ja, den er lidt gammel og slidt. Hvor det er. Lad os lige se, hvor den har. Fordi vi er lidt nysgerrige på den der. Hvor står den lige der? Der! Nej, hvor sjovt. Nej, hvor pudsigt. Ja. Nå ja, man kan jo godt se, at vi arbejder med tal, hva'? Hvor meget er den kørt? 333.333. Så det Imponerende. er en gammel bil. Så mange ture skal jeg have.